Vi-viden giver mulighed for, at bibliotekets brugere kan dele viden ansigt til ansigt. Din viden er nu min viden og bliver så vores viden. Vi-viden. Vi-viden består af en platform med brugerprofiler og en interaktiv vidensvæg installeret på biblioteket. Som bruger har man en figur, der repræsenterer ens viden. På baggrund af den viden lever figurerne deres eget liv på væggen. Her er Clara. Hun er folkeskolelærer og bruger flittigt biblioteket. Hun ved en masse om politik, folketing, strikning, hækling, pingviner, dinosaurer og historie. I dag skal hun søge viden om klimaforandringerne til et skoleforløb. Hun behøver ikke starte på bar bund og får et andet perspektiv på et emne med vi-viden. Det kan hun godt lide. I døren registreres hun ved hjælp af en RFID-chip i hendes lånerkort, og hendes figur dukker nu op på væggen og venter på hende. Hvis hun ikke viser sig foran vidensvæggen inden for de første 5 minutter efter hendes ankomst, bliver hun automatisk logget af igen. En måde at få viden til sin profil er ved aflevering af bøger. Clara kan selv vælge, om bogen skal med i hendes profil, der automatisk bliver opdateret med bogens emner. RFID-chippen aflæser brugernes position på biblioteket. Figuren afspejler og følger ens bevægelser foran væggen. Dermed kan man se, hvilken figur, der tilhører de omkringværende, og hvor tæt på væggen de er. Væggen giver et overblik over den tilgængelige viden, og samtidig er den med til at skabe og vise, at i dette rum gælder andre sociale normer. På platformen kan Clara redigere sin profil, poste spørgsmål og søge efter viden. Hun kan vælge nye symboler til sin figur ud fra hendes vidensprofil. Symbolerne har tilknyttet tags, som kommer fra bøgernes emnebeskrivelser, eller som hun selv har tilføjet. Den nye afleverede bog om lokalhistorie ved Klarahave skal ses på sine figurer. Ved at søge på klimaforandringer dukker relevante profiler op, som hun kan se uddybende info om. Hun har også mulighed for at kontakte offline profiler. Clara kan nu vælge et symbol til hendes søgning, og hun kan også se, hvilke tags andre brugere har tilknyttet dette symbol. Claras figur danner nu et selvstændigt symbol, der i løbet af hendes tid på biblioteket tiltrækkes af relevante profiler for hende. På den måde tager figurerne den første kontakt og hjælper løbende med at knytte profilerne i vi-viden sammen. Det blå B over figuren indikerer, at det er en bibliotekar, og dermed får de også mulighed for at hjælpe brugerne af vi-viden. Ved at trykke på en given figur kan man få uddybende informationer om profilens viden. Man får ord på symbolerne. Clara kan få at vide, hvor brugeren befinder sig, og så ligger kontakten lige for. Clara har fundet en relevant profil og har forhåndsviden om denne, hvilket gør, at mødet kan finde sted og viden kan flyde. Det giver en tilfredsstillelse at hjælpe andre og dele det, man ved. Som en af de få ting vokser viden nemlig af at blive delt. Vi-viden lægger det op til brugerne, hvad de vil bruge mulighederne til. Skabe temadage, låne mennesker i stedet for bøger, drive gæk med figurerne, pludre med tilfældige mennesker, tage hul på et opgaveområde, eller chit-chatte på baggrund af fælles interesser. Tillid vokser også af at blive delt. Ved at skabe meningsfyldte relationer mellem ellers anonyme borgere, skaber vi-viden grobund for tillid og viden. Din viden er min viden, er vi-viden.